Soundcheck, clear. Moin, moin. Nu skal vi lade som om det er eftermiddag. Og Jakob, yes. Godt, vi kører. Det kunne være alt muligt. Det er tidlig morgen. Jakob. Ja, Høj, det var for højt. klokken er 5. Men er det sådan her, vi taler? Velkommen til Slyngelstuen. Tak. Skal vi starte med en high five? Mojo Media. Mojo Media. For første gang skal vi prøve vores green screen studio af. Så vi har en grøn skærm. I har et flot billede af hvad? Simon, kan du ikke lave et fedt logo? Det studie er lavet specielt til jer, fordi vi vil lave en masse slyngelstue samtaler omkring, hvordan det er at investere i Spanien. Ja. Købe bolig, privat osv. Men vi har jo lavet det her green screen, så der er jo masser af lækre ting heroppe på skærmen til jer nu. Simon laver en fed grafik, lidt lækkert, så de kan se vores nye studie. Og vi skal bruge det her til blandt andet at afrapportere i fonden, ikke? Ja, og synliggøre det hele lidt. Ja. Og så få alle de tal, du har herinde, Per, de skal herover. Så gør vi det. Men lad os prøve en gang at sige, hvad er det, vi vil i dag? Hvad er det, vi skal ske i dag? Ja! Kan man godt se det i tidlig morgen. Back to the studio. Vi skal tale om 4 af vores cases. Okay, for vi har jo ikke lavet vores første investering endnu. Ikke i fonden. Ikke i fonden, men vi har lavet masser af andre. Ja, det er dem, det handler om i dag. Og vi har i prospektet nævnt 12 forskellige projekter. Og i dag vil vi prøve at trække igennem 4 af dem. Og hvorfor 4? Hvorfor de 4? Jamen, vi har tre projekter, som er simpelthen ongoing as we speak. Og så er der et projekt, som vi har lavet helt færdigt. Altså købt, renoveret, lejet ud og solgt igen. Og det er også den, vi har mest materiale på. Ja, vi har lavet en fed video på det, så vi kan se hele videoen på tingene. Men den hedder Rocas 2, og det er en god måde at visualisere. Ja, præcis. Så kan vi ikke starte med Nagueles? Nagueles, ja. Hvor ligger Nagueles? Nagueles, det ligger just above what is called the Golden Mile. The Golden Mile. I think actually the Golden Mile is the stretch from Marbella Club Hotel to Puente Romano, which is maybe a mile. But then everything, it turns out to be even longer now. But I mean, anyway, and this also is Golden Mile now. This street here is quiet. The main road is over there. It's a cul-de-sac, nearly, is it? No, not really, but you can drive through. But turn around, Simon. Yeah. This is the place. Are we going to buy this villa? Or not? Det er fordi, det er jo ved siden af Sierra Blanca. Ja, lige under Sierra Blanca. Lige under Sierra Blanca. Det siger jeg måske heller ikke for nej, så det er selvfølgelig, we are in a hotspot area in Marbella. Og det er selvfølgelig en af grundene til, at vi kaster os over den. Hvad er de hotteste områder i Marbella? Uha. Altså, der er Sierra Blanca. Ja, det kunne være et. Som jo, Nagueles og Sierra Blanca, de ligger naboer. Ja. Forskellen, hvis vi skal gå lidt i detaljer på de to, er måske, at Sierra Blanca er gated. Ja. Hvor Nagueles, okay, der er få communities, der også er, men er lidt mere public. Ja. Så vi må nøjes med Nagueles, men stadigvæk er det jo en top location. Ja, det er det. Og det vil sige, at de huse, der ligger rundt omkring der, de bliver altså solgt i prisklassen 3, 4, 5, 6. Hele vejen op til 10 eller 10-12 millioner. Vi har også en 20'er. Ja, det er den helt store, det er. Så der er ikke ret meget loft i det område, og det er jo en af de ting, som der er meget loft. Ja, der er ikke andet end loft. Nej. men det vil sige, at det er jo noget, der er super vigtigt, når vi kigger på vores investeringsstrategi, det er at sige, vi skal jo sikre os, at når vi har været der, at der er luft nok til, at vi kan tage vores profit på det her, ikke? Ja. Så Nagueles... Ja, for vi har jo nogle gange snakket om det her om, pengene er de samme brugt, uanset hvor vi investerer på kysten. Ja, det koster sådan dog med den forskel, at vi jo nogle steder er tvunget til at indrette boligerne temmelig meget anderledes. For eksempel er det jo ikke sikkert, at folk i en Mijas-villa kræver en elevator, som siger Vejland. Men det er jo en helt sikkert, og i BD har vi også været omkring alle de der ting, som luksussegment i Marbella kræver. Ikke? Selve stagingen af det hele er jo også, altså hvor vi kan også med at bruge 20.000 euro i møbelpakker og alle nogle ting. Der bruger vi 100.000 euro i de store villaer, ikke? If we're gonna invest massive in this property here, we need to see a return of investment. We need to see this house transforming into something more dramatic.
Jeg skal lige være med, fordi hvor er det, jeg kigger hen? Fordi jeg kommer til at kigge. Jeg kigger her, men jeg skulle også den der, eller hvordan? Nej, det, når du skal henvende dig til... Ja, det kan du godt, hvis det her det er jo close-up'en. Ja. Så hvis du vil pointere et eller andet. Ja. Jeg synes, at du gjorde det meget godt. Jeg var helt imponeret. Jeg sad bare og tænkte, hvad sker der nu? Nu kører du bare. Altså, det er primært er okay. Det er primært det, stadigvæk. Ja. Okay, nu er jeg klar. Det er i orden. Jeg kan slet ikke finde ordene. Vil du have den forfra? Ja, lad os bare prøve en gang til. Let's celebrate. Boom. Another beautiful day. Godmorgen, Per. Nej, ikke godmorgen. Nå, nej. Det er lige meget. Ja, det er lige meget. Det er lige meget. Fuldstændig ligegyldigt. Fonden her vil være en soft opening. Og det vil sige, at vi kommer til at starte ud med det, vi har gjort mest i, nemlig de små lejligheder, hvor vi går ind og finder et ekstra værelse, et ekstra badeværelse, sådan nogle ting, hvor der skaber værdifølelse, og så simpelthen optimere dem der. Ja. Men den kommer vi ind på også. Men tilbage til Nagueles. Ja. Hvorfor den? Ja, men det er jo også et godt spørgsmål, men det, vi er ude at se den begge to, efter vi havde trukket nogle kunder igennem, og sådan er det nogle gange, at vi ser noget første gang, og så skal vi lige se det sammen og hver for sig og igen, og så lige pludselig falder 10 øren i forhold til de udfordringer, der er. When we go on tour with clients, we suck up everything that's available. And then you fall in love. And then you see something and like the clients say maybe that's not for them, and you kind of a little bit influenced by that, and then over time you're like, oh maybe if you do this, and you try to share it with them, but not everyone sees it. No. Og så kom Jesus. Ja, han hjalp os. Ja. Jesus, vores Marbella-arkitekt, vi arbejder med forskellige arkitekter og byggefirmaer. Han sagde det her, This is, wow. Og så hele første salen, helt håbløst lavet, fordi den vender jo syd, men første etage var trukket nord. Ja. Så kunsten er jo at få kørt det her frem. Kort fortalt var alt galt. Alt var galt. Så galt, at vi også lige havde lidt problemer med selv at se, hvad gør vi her, hvor mange penge skal bruges. See, architects, it's hard for us to make decisions without having our plans in front. We need all that information. A regular person would actually try and visualize by walking through. Architects never do that. You do need a good architect. I mean, we're quite experienced, Per and I, and our families and whatever, but you need very, very good imagination when you look at villas like these to get it right. Yep. Even we do, and that's why we're 2, sometimes 4. You know, those steps are just off-putting the minute you see them, and you just don't like the house. Det, jeg havde svært ved Nagueles, som vi kommer til at se på videoen, det er, at den er så håbløst indrettet, eller hvad skal man sige, distribution af lokaler. Der var blandt andet en master, som var sådan en halvplan, hvad kalder man det? Ja. Så det var ikke mellem stueplan først, det var sådan en indskudt etage. Ja. På typisk sådan en 70'er, 80'er måde at lave arkitektur på. We come here and got like steps in this direction, and we got steps on that direction. I mean, half of the house is, is stairs. They make 2 stairs down here, 3 stairs up. Makes absolutely no sense. You know, the difference in level was something that at some point in design, it was something that architects looked for like 30, 40 years ago. It was, something cool, no longer cool. Det er jo ikke lavet tilfældigt. Det skulle de bede om. Jeg ved ikke hvorfor. We'll probably have to knock down many of the floor slabs. Decide which will be our levels, and so the internal intervention here will be substantial. Så der var nogle ting derude. Der var blandt andet, vi synes, at hældningen på hele grunden var ikke særlig attraktiv. Poolen lå for lavet. Ja. En ulovlig hvilket også er helt normalt, men i dag kræver folk altså noget andet, ikke? It's all wrong. It's all really not good. Guys, we've been here before 2 times, and today we're here to prepare 3 major questions for Jesus, our architect, that will define if we're going to buy this or not. Vi sidder jo her nu for at snakke om Kapitalfonden, og det bliver måden, vi kommer til at afrapportere til jer hver kvartal, og vi kommer til at gennemgå tingene. Vi tager med ud på locations og videre, så videre, så videre. But the thing I would focus on here is how the wall is. Yeah. First impressions count. Not good. Yeah, but we need to have the wow factor. Yeah. I mean, we're looking at a glamorous entrance. We're looking at an entrance that will give you that wow factor from the minute and obviously this doesn't. It's not cheap,
But if we are correct with our ideas, the upside potential is massive. Det er vigtigt at sige med de her investeringer, i hvert fald villaerne, at i første fond, der kan vi jo ikke kaste os over uendelig mange villaer. Nej, det bliver de små. Og vi skal også være temmelig modige for at bare tage en ind med det, vi ligesom forventer at få ind i fondet. Men det er klart, at returnet er så meget højere på villaerne. Så vi kan jo også, der er jo lidt naturligt loft for vores lejligheder, hvis vi kaster os over lejligheder. Så der kan vi jo ikke forvente nødvendigvis så stor profit. Men vi skal jo, som du siger, op på de 13 minimum, hvilket vi jo også kommer. Det kommer vi, men min pointe er bare på Narguelles for eksempel, der er loftet jo mega højt. Der er jo ikke noget loft. Ja, altså, der kan altså jo flere penge vi putter ind i den villa, groft sagt, jo flere penge kommer til at tjene. Ja. Og det er jo ikke tilfældet med lejligheder. Ja. The first thing is, you know as professional, that garage there, you cannot do that. It goes against current planning laws. The rule is 3 meters from the border. Yeah. But probably it's been there for more than 6 years, and then another rule kicks in, and then it's all good. Right now it's legal because it's been there long enough, which means that whenever it was done, it's now prescribed. But given that we want to renovate the entire house, we are forced now to comply with current regulations. To correct it. Yes. And we don't want it. At least to get the occupation license, LPO. But for sure, that's not, I mean, Jesus knows this for sure, but we want to make a massive basement where we can park the cars below. So this will be the entrance to get under the house later on. We will show you guys. That means that garage needs to go. And that will be part of the entrance driveway. That will then have a ramp right at the end and access a basement that we will have to dig out from underneath the house. Vi har jo snakket meget om, skal vi bede om en hulens masse penge fra jer, og så kan vi gå ud og købe 5 mega mansions i Marbella. Eller starter vi soft op, og i stedet for starter med at købe 5 lejligheder. Ja. Men grunden til, at vi gør det den vej, det er også for at øve os lidt i hele flådet, pengestrømme og afrapportering. Ikke? Altså, Så det bliver på den måde, og så skal vi nok løfte ambitionsniveauet, når vi selv har helt styr på alle processerne i ting. And now we are very close to buying it. Yeah. We can safely say that this is a very good investment. It is. We won't share it with anyone. Only tell your best friends, right? So, Simon, see the garage here? Yeah. We're gonna tear that one down. Yeah. And then we're gonna have the cars driving in here. And we're gonna create an entrance and make around 200 to 300 square meter basement. Because remember, a lot of these villas, they don't have basements, and basement doesn't count as density. No. So you can just dig down and... Based on the size of the plot, you are allowed a 300 square meter basement. Already you guys think we are completely crazy, but I promise you, this is capital appreciation. This is creating value. The first reason is that people buy houses here, and houses like this have very expensive cars. But what's more value with this house is an idea that we need Jesus to sign off on. And we're going to go, in this project to maximize the possibilities of the plot. We're going to explain in detail for you guys when we get up on the first floor. When you're in Marbella, only 30% of villas up in Sierra Blanca have sea views from their main level, ground level, but you cannot ask for sea views from your main level, always in this area. But to have it up here, you see Puerto Banús here, is enough. It's early to know what we're going to do, but the transformation here will probably be substantial. But hey, that gives us an opportunity. There's beautiful sea view, south viewing right here. You can see it up here, but this house was created in a horrible way. There's no windows facing south to the sea. An architect or whoever built this with no windows. And the whole house is north built. North on the plot. So we want to take this whole block and move it here also in front and create master bedroom, beautiful terraces. Create something fantastic up here. And the whole layout of the house inside is just not working. No. It's just not working the right way. So we're gonna take the whole house apart inside. Yes. And create a completely new home
But because of time is money, we have to do it on the existing footprint of the house. That's the only thing, because then we can start out the day we buy it. Because we're going for an overall reform, which is what legally is interesting for us right now. You know, it's much faster and it's legally much easier. Exactly. Okay. We don't need any additional building license. We just improve what's already there. Yeah. And The third thing, the which most is important quite- thing, I would say. yeah, it's quite dramatic. Look at the inclination here with Yeah. Jacob walking down, and then there's the pool. Yeah. What we wanna do is- This is for many people the biggest deal breaker when they come into a villa and they find out that they cannot enjoy the pool in front of their living space area. That's a big one. Yeah. So one of the biggest things that we're discussing now, and we need final, let's say, go from Jesus, is that we can actually, come down here, Simon, take a look, level this one up, fill all of this. Yeah. What are we make a talking little about? 3 meters? retaining wall here so we can, What will this be? 3 meters? yeah. Almost 3 meters. We're gonna increase the whole thing. So imagine the whole earth level, the plot level going up here. Yeah. And how can you do this? It's because we create a retaining wall 3 meters from the border. neighbor. So this will be as it is, but there will be a wall coming up here, 3 meters from here, 3 meters up. Yeah. That means that the pool that is now very low, pretty low, will have to be redone and either raised there or moved more, you know, on a southwest direction, you know. I also think that this extension, which is not an original part of the house, it was extended, you know, at a later stage, is not ideal because it's actually taking valuable space from the garden. That really heavy kiosk there is no longer, doesn't make much sense. That gazebo thing there, so that will go. Because the minute you level the garden, you're actually making it look bigger. Also, this two-stepped garden, this two-level garden, allows us to do an infinity pool. So that when you're sitting in your living room and you're looking out, you see the infinity end right. That's the kind of effect we are trying to achieve. It's a dream for any investor to find a villa like this, but as we said before, sometimes we need to see it 2 or 3 times to actually get our head around it, because there's other challenges inside. We'll show you now. We're getting older, so it takes a little time. So it doesn't matter how much money we spend here. No. It is if it's possible to create the capital appreciation, the true value, the uniqueness, the Marbella mansion style. Yes. If we can do that, we can make money. Yeah. Vores målsætning er, når vi finder de her projekter, så går vi efter et afkast på minimum 13, fordi vi skal betale 25% til den spanske stat, således at der er 10 tilbage om året. Det er de 10%, vi ligesom går efter, det er vores benchmark, det er vores mål, at vi kan generere til vores investorer. Det er det, vi lover. Ja, det er det, vi lover. Det er det, vi arbejder for. Så derfor skal vi finde noget, der er mindst 13, og selvfølgelig vil vi gerne have meget mere, som den her for eksempel, den håber vi på 20, ikke? Ja. Jesus said yes. Yeah. What to call the villa? Do we like this name or not? No. No. We need a name for a villa. Mojo. What about Villa? You can get your name. Villa Jacob. Villa Jacob. Jacobi. Something sexy. Do you think Jesus will tear this down? We're gonna tear that one down. He loved that idea. Yes. Actually, So we bought it. We got the keys. Let's go in. Yeah. We put our money where our mouth is. And a lot of time, of course. And a lot of time. So this is what they left us. Yeah. It ain't over until the fat lady sings. What? Why did... We got it at a good price. Yeah, That's why we're so excited. We have to buy cheap. Okay. Maybe we should save the champagne for the beach. Let's go up and take a look at the amazing view, shall we? Yeah. Here, are you coming? Yeah. You want to put in some final last words? There are no glasses. There That's it. are. I'm not going to open this one. This is the house with no glass. We were supposed to celebrate, but we can celebrate without alcohol. Can we? Look at the mountain today. Come over here. Wow. That's also the money shot. Yeah, it is. Beautiful. Skal vi drikke flasken? Yeah. We have to.
Take on your champagne glasses. If we hit the pool, Yeah. let's buy another one. So we are very happy that the ideas of this house in Nagueles all come together, right? Mm-hmm. We bought it at a fantastic price. Are we going to tell them? No, don't tell them. We're going to tell them in the studio. Hvis vi skal prøve at kigge på økonomien i det. Yeah. How would I tell them? Oh, you want to tell them? No, I don't think you should tell anyone how. No, but it's amazing. Den var udbudt til 1,65. Sådan noget der. 1,657. Jeg tror faktisk, det var lidt mere. Men, Ja. Vi fik den for Ja, okay. I'm happy. Okay, tell them. 1,450,000 Euro. Is that correct? Yeah. Yeah, right. Yeah. After tough negotiations, of course. I think it was 1,700 or so, right? Yeah. Okay. So 1,450,000 for this villa in goddamn Nagueles. Ja. Og vi kæmpede et halvt år, det vil vi lige sige. Ja. Samtidig kræver det lidt, altså det er jo en ongoing proces. Ja. Sælger skal Vi modnes. mistede den faktisk første gang, og var villige til selvfølgelig at sige, okay, det er jo ærgerligt, nu har vi investeret tid, men den kom så tilbage. I har jo sikkert hørt os sige mange gange, at vi kalder det her Wild West. Vi skyder først og spørger bagefter. Og en del af det her er jo, at det gør andre også. Og det vil sige, jeg tror, den kom tilbage på markedet. Ja. Det vil sige, der var nogle andre, der havde købt den, forhandlet den, men finansieringen faldt ikke på plads. Reserveret den, ja. Og så kommer den tilbage på markedet. Og i det scenarie, det kan vi godt lide. Fordi der sælger mør, og vil gerne videre. Ja. Ham her, han skulle videre, og han havde købt nogle plots, og han skulle til at bygge en ny villa til sig selv. Så han var moden, og det udnyttede vi, og vi fik den for 1.450.000. Ja. Bam. Den køber vi så på de her 2% transfer tax, i stedet for alle andre. De 7, som kører i 2022. Og så går vi i gang med en stor renovering. Ja, faktisk indledende at finde ud af, hvad pokker vi skal renovere. Ja. Det er det, vi ser i nu. Jesus is doing the prices now. Yeah. Should we guess on how much it's going to be? Yeah, but the good thing about this villa is that there are no massive retaining walls. No. We only have... But you have to do a new pool, you have to increase... Basement, we dig down basement, new pool, but still raising the pool is a big job, but it's still not as requiring as we're doing in Alveria. Everything inside we tear out. Yeah. And that's 250, 260 square meters. Yeah. And then we extend the whole area. Yeah. Give me a number. More... 700,000. More or less 1 million? Without vegetation. Under 1 million or above 1? Oh, under for sure. I agree. It's going to be under 1 million euro. Yeah. Let's see how it goes. It'll be cheaper than will be cheaper than our Alveria project. Yeah, it should. Yeah. Yeah. So it's going to be under 1 million. Due to the accessibility and the non-retaining wall work that's here. Men budgettet på renoveringen, budgettet på staging, budgetterne på alle skatterne og alt det her. Remember there's some purchase cost and la. But that comes to 2.3 million. Yeah, and there's still a lot of headroom there. 2.3 million, let's put 100,000 on top, 2.4. Yeah, just to be safe. Ja, det bliver omkring 2.550.000, når det står færdigt. Det vil sige, lidt over 1 million euro bruger vi på det her. Og vi forventer, at det skal bruges lidt under 1,5 år fra start til slut. Og det magiske ting er jo selvfølgelig, hvad får vi solgt den her til? Mm-hmm. We know that villa, right? Yeah. That was sold for 5.5 something million euro. Yeah. Wow. A Danish friend of ours. I mean, you can argue that we don't have sea views from our ground level. That's true. But not so many villas here have. Erfaringen fra Alveria, I skal se om lidt, er jo, at vi bliver mere griske. Er det fordi markedet er med os? Ja, det er det. We're not gonna sell it for a number 2 in front. Let me put it that way. That's a good That's not gonna happen. rule of thumb. The question is it gonna be with a 3 or a 4 in front? If you could choose, what would you pick? Well, stay tuned for that one. Men vi forventer, at den her den bliver solgt for lige knap 3,5 millioner. Det vil sige, det bliver altså en indtægt på 1 million euro. Det bliver knap 30% i return of investment, eller set per år 20% i rundtal. Der kommer sikkert til at stå 20,9 eller et eller andet deroppe. See you 1.5 year, guys. Og så må vi jo se om 1,5 år, om markedet har flyttet sig med os. Fordi 3,5 millioner derude er i dag ikke noget problem. It's all about your mojo.
Men 20% om året i afkast, det skal vi bede om. Men mindre kan også gøre det, ikke? There's no way we cannot earn money on this. It's impossible. Det var historien om Nagueles. Ja. Hvad har du ellers til os? Jamen, så klipper vi over, så ser vi den, ikke? Og så kommer vi tilbage til studiet. Og så må vi se, om I kan lide, hvad I hører. Ja. Simon, take it away. Elveria er jo fuldstændig i den samme boldgade. Det er ovenover Nikki Beach. Ja. Mere skal I behøver ikke vide. East Marbella. Ja. Elveria er helt klassisk for os. Det er en kæmpe villa, som vi havde rigtig mange interessante investorer ude at kigge på. Prøv at høre, Lars, hvad er det, der sker? Prøv nu at se her. Jeg mangler jo de hvide bukser. For fanden. Jamen, jeg kan godt se det. Men alle meldte tilbage, opgaven var for stor. Ja. Og så måtte vi jo selv i gang. Det er en god udsigt heroppefra. Det her er et projekt, hvor vi har købt et hus. Det er jo ikke ligesom i København, hvor du skal have 3% i afkast. Det kan jo ikke noget. Prøv at se, vi er næsten færdige. Ja. Vi havde en rig onkel, eller 2, som hjalp til. Men den kastede vi os over, og er super glade for den i dag, fordi den var udbudt til 1,2 millioner euro, som var på ingen måde rimeligt. Den var blevet solgt. Det er klassikeren igen. Ja. Kom tilbage på markedet, og så går vi ind og er hårde, og vi handler den til 1.050.000. Hvilket i dag giver slet ingen mening. Nej. Altså og sådan er det tit i et opadgående marked. Jeg synes tit, vi står bagefter og siger, wow, hvor var vi gode. Og da vi stod i det, var vi ikke helt så gode, synes vi, men så viste det sig, at vi var rigtig gode. En del af historien er jo, at på Elveriaen, der overtog vi så et eksisterende projekt. Ja. Og der blev det først virkelig interessant. Ja, fordi det projekt viste jo, at det her kunne også renoveres komplet for 1 million. Ja. Hvilket jeg synes var helt vanvittigt. Ja. Den har ligget i årevis, og nu samler vi den op. Ja. Nu har vi kræfterne til det. Kan vi virkelig bygge for så lidt? Eller? Ja, det var også før krisen. ja, det er før inflationen. Ikke også? Ja. Så inflation i sig selv er jo interessant, fordi vi skal jo ikke give mere for det der. Nej. Men priserne stiger selvfølgelig omkring os. Og det vil sige, at det vi fortæller om i videoen, det er groft sagt, at 1 + 1 kommer til at give 3. Ja. Og i det her marked nu her, så tror jeg, at 3 millioner, det bliver mere på tingene, ikke? Jo. Men det er en perle i Elveria, den her. Ja. Så det kommer til at give tilsvarende attraktive afkast som Nagueles. Ja. Prøv at se her, Lars. Det Jakob og jeg har fundet her, det er intet mindre end en perle i Marbella. Det er en bolig, vi har købt for 1 million euro. 1.050.000, tror jeg, ikke? Så betaler vi 2% skat på den. Der er et lille trick ved det. Og så putter vi omkring 900.000 euro i den her over det næste år, og så får vi moderniseret den, så du kan se den der hvide kasse derovre. Ja. Klassisk, moderne Marbella-ejendom. Det kommer den her til at også indeholde. Og det gør så, at de 2 millioner, den samlede investering, det gør, at vi kan swappe den her inden for et halvt års tid. Det går stærkt. Et halvt års tid, og så tjener vi altså 1 million euro på den. Den her kommer til at ryge til omkring 3 millioner euro. Jeg tror, det var nogle tyskere, der for 20 år siden byggede den der. Klassisk Andalusisk 2000 og et eller andet stil, sådan som alle villaer er bygget. Ja, det kan slet ikke noget. Så det vi jo går ind og gør, det er, at vi laver den fuldstændig moderne. Ja. Den bliver hvid, den bliver glat, den bliver prangende, den bliver stor. Ja. Og der går vi helt på den. Det ender med at blive 4 soveværelser og et stort kontor. Det bliver med kip til loft, det bliver helt fantastisk. I kan jo fornemme det lidt på videoen. Men vi købte den billigt. Vi købte den billigt, ja. Vi købte den virkelig billigt. Og jeg vil også sige, at vi købte den også i et område, der var lidt, skal vi sige, tøvende, ikke? Men jo så som viser sig nu at bevæge sig. Det er jo også det, er jo det vi kan. Og vi er privilegerede af, at vi ved, at der bliver solgt andre biler. Ja, altså, der er mange forhold. Vi får en ny nabo, som jo kommer også til at bygge den her hvide kasse. Ja. Og den ved siden af, og så videre. Ja. Så det hele bliver løftet op. Ja. Det bliver vi... Men det var den viden, der gjorde, at vi rykkede på den også. Ja. Fordi vejen, når du kører ind, ser faktisk en lille smule træt ud. Ja. Men de omkringliggende projekter gør simpelthen, at det her, det er the shit. I starten, der forventede vi, at vi kunne stille den for 3 millioner.
Det mener vi nu hedder 3,3. Ja, ikke? Så det vil sige, at vi kommer til at kigge på et afkast nu på et par 40%. Ja. Igen en 1,5 års rejse, og det giver så et afkast på lidt over 28%. Og det kan noget, altså det må man bare sige. Den er vi super begejstret for, og du vil sige, den er jo tæt på, det ser ikke sådan ud på videoen, men den er jo ved at være færdig på alle de grove strukturting. Vi har ikke gjort andet end i 3 måneder at arbejde på bare retaining walls og sådan ting, men hele grundstrukturen. Så nu kommer alt det sjov om lidt, hvordan vi skal gøre det. Ikke? Super spændende, og det bliver jo den næste, som vi får gjort færdig i casen. Ikke? Jo. Så har vi Sierra Blanca. Så er vi tilbage i the shit i Marbella, ikke? Ja, det er lige over, hvor vi var i Narguelles. Ja, og der faldt vi simpelthen for en lille lejlighed. Ja. Den er så charmerende. Ja. Det er sådan en urbanisation, hvor man tænker, wow, altså sådan en anlagt have, at sige, det her, det er sgu dyrt. Da vi så fandt ud af, hvad vi kunne få for den, så var det faktisk den købte vi på stedet. Ja. Og jeg er nødt til at indrømme det til fuld pris. Ja. Ikke? Jo, det var betingelsen, men det var også, nogle gange må man bare bøje sig og sige, ja, den var prissat rigtigt. Det er prisen. Den var prissat fuldstændig rigtigt. Ja. Eller i vores optik, måske lidt for billigt, ikke? Jo. Men hele området der, jeg kendte ikke den her organisation. Nej. Og det er Golden Mile, check. Sierra Blanca, check. Penthouse, check. Penthouse, det er et flot ord, ikke? Fordi der er kun en under. Vi siger det igen. Penthouse. Penthouse. Nogen vil kalde det top floor. Vi kalder det penthouse i salgsopstilling, bare roligt. Den gav vi heller ikke ret meget for. 303.000 euro for den her. Og det er den ene ting, men man tænker med hele det der community, den koster ikke meget mere end 150 euro om måneden i community fees, så det er attraktivt for en kommende køber at komme ind i det her. Ja. Det er billigt at have boliger i Spanien. Skal vi lige slå det fast? Ja, det er super. Det er dyrt at købe. Det er dyrt at købe. Ikke? Men ikke for os, fordi vi køber jo for de der 2% i stedet for de andre skal købe på 7, og næste år måske igen 8, 9, 10 efter de gamle regler. Ja. Lang historie. Vi købte den for 303. Vi kommer til at smide knap 80.000 euro i det. Ja. Og Manuel, som vi kan se i videoen, endte vi jo med at lave en aftale med. Og han går i gang om 10-12 dage. Ja. Så smadrer vi den. Ja. Det er jo en meget sjov lille krølle på historien, også i forhold til indkøbssæsonen. Fordi vi rendte jo også pludselig ind i... We fucked it up. Ja, der lavede vi jo en fejl. Vi lavede en fejl. Vi købte den i juni. Ja. Hvilket jo sådan set fordi det der var vigtigt... Det der tilbuddet var. Ja, og vi huggede jo til med sammen. Men vi købte den i juni, og så går det jo selvfølgelig op for os, det vidste vi jo godt, at vi kan ikke gå i gang med at renovere, før turisterne er væk. Nej. The problem is now, what would the neighbor think if we start doing a reform now? The problem is Costa del Sol renovating in July and August. Yeah, that's a no-go. You know, you're telling us not to buy properties in the summer? Yeah, exactly. And not to start to try to do any renovation. You know, August everything's blocked here. Så vi er simpelthen nødt til at vente. Ja. Og de der, skal vi sige, 3 måneder, der ligger stille, det er jo ikke så godt for afkastet. Men nogle gange er det jo engang, sådan det må være. Og da den ikke var møbleret, så kunne vi heller ikke lege den ud. Og så gad vi måske ikke at smide møbler i den. Og frem og tilbage sådan nogle ting, det orkede vi ikke. Det er jo for tungt, ikke? Men det er igen tiden, der driller til. Ja, det er det. Men køb for 303. Vi smider knap 80.000 i den, hvilket sådan set er lidt meget for sådan 110 kvadratmeter, hvor meget den er på. Årsagen er, at vi har fundet et soveværelse mere. Og der er Hvor fandt vi det hen? Jamen det fandt vi jo ved, at vi rev, det skal I se, vi rev hele væggen ned. One of the tricks is creating the extra bedroom in the old kitchen. Because the kitchen we're gonna move in front as be part of the living room as Scandinavian people like, right? Scandinavian style, open kitchen, open kitchen feel, and then we can use this room actually to have an extra bedroom, right? Auto kitchens are far more easier to move to areas than bathrooms. Ja. En faldstammer. Vi laver stuen større, og vi lægger den på tværs, således at den matcher ud med terrassen.
Og i den krølle der fandt vi et soveværelse mere ved at nedlægge et badeværelse og flytte badeværelset over i køkken, hvor køkken nu ryger hen i stuen. Altså, så vi distribuerer fuldstændig rundt, og det er det, vi elsker. Ja. Det er kokken, og derfor der laver vi værdiforøgelsen. Ja. Så vi smider knap 80.000 euro efter den. Vi kommer til at sælge den inden for et år. Det er det der målet. Så den skal gå stærkt, den her. Og renoveringen tager 2,5-3 måneder. Ja. Så den kommer vi til at sætte på markedet, tror vi, til 4,49. Det afgør vi selvfølgelig lige til sidst. Men det betyder så, at den genererer 15% i afkast. 14% i afkast på årsbasis, eller på afkastet. Men vi tror, vi kan gøre det lidt under et år, så den vil faktisk give 15% aktivt. Det der er jo egentlig klassisk opstart, vi vil lave i fonden. Ja. Formentlig. Ja, I det leje. Men det kan også være, at vi vælger i stedet for at køre 5 og sådan nogen, så kan det være, at vi kører 3 lidt større. Hvad det nu måtte byde sig. Ja. Men helt klassisk proces, vi kører, ikke? Jo. Manuel, we have a deal. Ja. We have it. Thank you so I will much. have a look if I can make something better with the offer. Og det samme har vi jo gjort i Rokas. Ja. Så hvis vi prøver at snakke lidt om Rokas. Det er den sidste. Det er den sidste. Vi vil præsentere. Ja. Og der er vi jo sådan set, den er jo længe i kassen, kan man sige. Ikke? Og der skal I prøve at følge med, prøve at se hele videoen. Ja. Der giver det godt indtryk af hele rejsen, hvor vi er ude. Ja. Der bruger vi gammel Antonio. Og ham har vi ikke nerve til at bruge for jeres penge. Det har vi altså ikke. Antonio er en kilovis billigere end Manuel. Ja. Men han er for vild, og han finish er ikke så god. Så det kan vi ikke helt stå med. Men han er charmerende. Prøv at se videoen fra start til slut. Ja. Det giver en fed oplevelse af det. I love it! We are here because of that house there. In the action, wow! Living in. This is the part of the reform that I love the most. It's an old townhouse, 25 years old. That was the wall. Look at this view. And it needs a complete reform. Fantastico, amigos! And now we're gonna go up and look at Antonio tearing it all apart. The first time you see how you can play with space and just distribute rooms differently, it's beautiful. It always costs a little extra. Kitchen is coming over here. The money shot is upstairs. Look out here. Yeah. It's interesting why they did not distribute it like this in the first place, right? Crazy. Is it a cultural thing? Inside, they don't care about the inside. I kender stedet Max Beach. Ja, Max Beach. Ved Max Beach, når I sidder der og får jeres lækre hummer, så kigger I over ud af klipperne. Det er jo derfor, det hedder Rocas del Mar. Ja. Der er klipper i vandet. Ja. Der ligger den her lille hidden gem organisation. Ja. Drømmeorganisation. Ja. Og alle de lejligheder, der kommer i lille Rocas, dem hapser vi. Fordi udlejningspotentiale er tordnes høj, hvis det er den var rundt. Gensalgspriserne er attraktive osv. Så det gælder bare om at komme ind. Lad os prøve at gennemgå tallene for Rokas. Ja. De er super interessante. Ja. Rokas blev købt for 232.740 euro. Ja. Den totale investering med at betale 2% skat og lave hele renoveringen på omkring 50.000 euro kun. Og det er ufatteligt, når man kigger på, hvad der er blevet lavet, at det kunne lade sig gøre for 50.000 euro. Men sådan gik det. Hele investeringen har altså ligget på 285.173 euro. Rokas er også den bolig, vi har haft i længst tid i vores referenceprojekter, nemlig 27 måneder, lidt over 2 år. Det er fordi, at den blev lejet virkelig attraktivt ud. Så det gav en lejeindtægt på 13.201 euro. Men vi har også haft driftsomkostninger. Det skal vi huske at tage med, når vi har vores bolig, at vi skal jo stadig betale ejendomsskat og community fee og strøm og vand osv. Så der har været driftsomkostninger for 8.505 euro. Men den blev solgt for 444.000 euro. Det vil sige, at den gav en profit på 163.000 euro, 523 euro. Og det betyder, at return of investment på den case var 57,34%, eller return of investment per year på 25,49%. We take that any day, right? Nu har vi gennemgået 4 ud af 12 referencecases, vi har taget. Hvis man prøver at kigge på det vægtede gennemsnit på de her, fordi nogen går jo
bedre end andre, og nogle går hurtigere end andre. Ja, sådan vil det være. Sådan vil det være. Så det, der jeg synes er fascinerende, det er, at vores afsluttede projekter, de 9 afsluttede, de har haft en gennemsnitlig levetid på 22 måneder. Ja. Vi har jo ikke gjort os umage. Nej, det var også det, jeg skulle til at sige. Vi kunne godt have skyndet lidt mere, men det har været noget, vi har haft kørende jo. Ja. Uden noget, kan vi sige, pres. Ja, lige præcis. Så det kører med venstre hånd. Men vi har haft dem i 22 måneder, og det betyder sådan set, at vi kan flippe det her 3 gange i fondens levetid, hvis vi vil. Ja. Det kan også være, at vi beslutter os at køre 2 runder igennem, og så lukke fonden efter 4 år. Ja, det forestiller jeg mig måske også. Og så tilbagebetale, og så ligesom på tingene, alt efter hvordan tingene kører. Men det er i hvert fald track recorden. Og track recorden viser også 25,79% af vores gennemsnitlige afkast per year. Fordi vi forventer jo sådan set levetid på dem, vi har nu, hvor vi har lært at speede lidt mere op på processen, er mere 15 måneder. Men hvis vi bare holder os til, at vi formår at lave et flip på under 2 år, jamen det betyder jo så, at vi sådan set i fondens levetid, som jo er op til 6 år, beslutter os for at lave 3 flip. Og så er vi jo inde i en rentes rente. Ikke? Og det er jo attraktivt, fordi så tager vi jo pengene fra den første flip, kaster ind i den næste, og på den måde, så har vi jo en forstærkende effekt. Ja. Så det synes jeg er positivt. Final last words? Ja, kunne være, at der kommer mange flere videoer, og vi har så meget, vi gerne vil fortælle. Det her, det var indledningsvis de emner, vi ligesom har fingrene i. Joachim, han kommer ned fra København om 14 dage, så laver vi lige en video med ham. Ja. Joachim er jo... Han kan sidde her, eller jeg kan bevæge mig lidt. I jeres kontaktperson i København, og Joachim vil jo stå for rigtig meget af kommunikationen og afrapporteringen og sådan nogle ting. Målet er jo, at vi vil skyde en mail afsted til jer med sådan nogle videoer her i hver kvartal, ikke? Januar, april, juli og oktober. Ja. Måske mere. Det ved vi se. Ja, det er, når vi skal råbe og skrige derude. Ja. Så stay tuned. Ja. Ikke? Hvis I har spørgsmål til fonden, så kontakt os hurtigst muligt. Ja. Når I ser den her video, så kan I stadig nå det. Ja. Det var de berømte sidste ord. It's all about Emojo. It sure is.